Hej YouTube, det står til her, og i dag vil jeg gerne lige fortælle om opdatering 1.2.5, som er kommet i dag. Ja, men lad os kigge på de nye ting, der er kommet. Her, hvis du højreklikker med flintens stil i hånden, ikke hvis du højreklikker på det her, så vil TNT'en blive aktiveret. Før i tiden, når du gør det, så vil der bare komme ildovnen på, og så vil der gå lidt tid, før TNT'en vil blive aktiveret. Så nu kan man det her. Så det er jo ret smart. Okay. Så inde i ovnene, der kan du shift-klikke, ligesom her. Du putter kul ind. Kul. Ved shift-klikke. Og putter en porkchop op. Hvis det er noget, der ikke kan lade sig gøre, noget der altså ikke kan være inde i ovnen, så kan du altså shift-klikke her, og så kommer det ikke ind i ovnen. Ja. Okay. Så katte, de vil slide på dine ting, eller for eksempel på din seng, eller på din kister, eller hvad du nu end har. Så hvis du har en, hvad skal man sige det, en, hvis du nu har, ja, hvis du skal skrive noget på en server, det her det er ikke en server, så jeg kan desværre ikke vise det, så behøver du ikke at bruge den der slash hele tiden, hvis de godt kan, hvis serveren godt kan se, at det her det er en kommando, du vil skrive. Så hvis du nu har de her blokke, nu har jeg den ikke hernede inden for min bar her. Så hvis du nu trykker på den der, på din scroll, kan du trykke. Og så får du den ting, du kigger på, for eksempel her. Og her. Så det er meget smart, hvis du til at bygge hurtigere, og ja, det er jo super smart. Så hvis du nu tog dem her ud. Gør sådan der, og sådan der, sådan der, sådan der, så vil du få dem. Ja, men er der så meget andet? Ja, det er i hvert fald det, jeg har fundet frem til indtil videre. Men ellers så var der ikke så meget andet at sige. Vi ses. Hej.